sige noget. Jeg må ikke sige noget! Så det gør der. Jo. Rom ringede til mig, da han blev spurgt om en gang, og var sådan, jeg er blevet spurgt om det her. Det lyder helt fantastisk, det vil jeg pissegerne. Men problemet er, at jeg spiller med i Terkel i Knibe Musicalen, og det har jeg gjort ret lang tid nu, og jeg skal gå på en særlig måde på scenen, som gør, at jeg har fået betændelse i min knæ. Hvis jeg siger ja, så betyder det, at udover at jeg skal spille Terkel i Knibe, og gå sjovt med min betændte knæ 2 måneder endnu, så vil det sige, at den sidste af månederne, der vil jeg skulle spille Terkel i Knibe i Aalborg, og så vil jeg skulle, altså om aften, og så om dagen, hvor jeg skulle indspille Minkavlerne. Og så efter den måned, skal jeg stadig indspille Minkavlerne nogle måneder nu. Synes du, jeg skal gøre det? Så sagde jeg, nej, er du fucking sindssyg? Og dagen efter sagde han, jeg sagde sgu ja. Det ved jeg ikke. Det lyder helt vanvittigt. Ja, det var for vanvittigt. Det var jeg fortryder, jeg sagde ja til begge dele. Jeg kunne ikke være, det var for meget. Der er jo faktisk der var et par scener, de sendte til mig, hvor det sådan, du ved, fordi det er så nedtonet og stille og roligt, når jeg har i Minkavlerne, og så meget forstod på teaterscenerne og var sådan ret stor i spillet. Og der er nogle optagelser for stor. Der var nogle optagelser af Minkavlerne, hvor det bare lige pludselig var jeg bare, du ved, hvis jeg var utilfreds med, så kom jeg bare til at gøre sådan. Hvor de sådan måtte sende det. Det er alt for stort. Hvorfor? Og du tærkler ham her. Vil det være til at vise, hvordan du skulle gå i tærkel? Det gider jeg ikke, nej. Jo, det kan jeg godt, det kan jeg godt. Det var, ja. Sådan her. Hvor hævet var din knæ? De var ret, jeg havde virkelig ondt i knæene. Så hver aften er det bare, au, au, ja, ja, au, ja, ja. Au. Ja, det var, ja. Hvordan skulle din karakter gå? Ja, hvordan gik din? På samme måde, men det er åbenbart ikke sjovt at se mig gøre det, sådan at du ikke skulle spørge mig om det. Hattie... Ja! Bliv ved, bliv ved! Men du har robuste knæ. Ja. Ja, det kan du se. Vil I se, hvordan jeg gik til castingen til Terkel i Knibe, som jeg så ikke fik? Ja! Jeg kommer ind i lokalet, og så kommer jeg ind, og så siger de, nej tak. Ja, godt. Det, man skal vide om Ruben, det er, hvis I nu skal høre ham til en produktion, lad være med at sætte ham sammen med en, der improviserer på en sjov måde. Fordi Ruben er lort til at holde masken. Ja. Straight up. Jeg er rigtig dårlig til det. Jeg har fundet min altså ham, der gør det værre end mig. Ja. Hold nu kæft, mand. Og Brygmand, ja. Martin Brygmand. Jamen, han er også irriterende. Han er en stor lort, fordi hver gang han finder på en sjov idé, så skal den ud. Og så griner hele salen og Ruben. Og så står der en og tænker, hvad er mit stikord? Hvornår skal jeg sige noget? Lige præcis. Og det sjove var, at han prøvede, altså hver aften fik han mig til at grine, ikke? Altså bevidst, han gik jo efter det, og hver gang vi kom af scenen, sagde han, hold kæft, hvor er det dårligt. Hold nu masken. Vi lå på scenen, mig og min makker, vi lå på scenen, folk kan jo se os. Jeg lå hoppet, fordi jeg grinede så meget, og han ødelagde deres scene og vores scene. Fordi jeg kunne komme igennem det. Jeg grinede og så... Og efter sådan noget 4 minutter, så tænker publikum, nu er det ikke sjovt mere. Jeg har betalt 600 kroner, jeg vil gerne se, hvad der sker i forestillingen. Det kan du ikke. Jeg står og synger en sang. Omkvædet starter, jeg går til venstre og skal sprøjte på noget vand på Ruben. Og løb tilbage for at synge andet vers. Ja. I det, jeg kigger til venstre, der har han taget Arne-skægget på. Og så står han sådan der... under dit skæg og ligner jeg ved ikke hvad. Jeg begynder at grine lige med det samme. Ja. Og jeg har 7 sekunder til at holde min kæft og synge andet vers. Jeg kommer igennem andet vers, vi kommer igennem sangen, og resten af forestillingen, jeg havde egentlig ikke tænkt mig at gøre noget ved Ruben, for jeg tænkte, nu vil alle gøre noget ved Ruben, så lad ham slide. Resten af forestillingen tænker jeg, hvordan kan jeg fuck resten af hans forestilling op? Hvordan skal jeg ødelægge det så meget for ham som muligt? Fordi han var et pikhoved. På et tidspunkt løber vi ind og kaster ham alle sammen op i luften. Og jeg siger så til de andre lige, inden vi går ind. Hey, vi propper vores hånd op i hans røv. Vi hiver ham op på 10 meter ved dem. Kast ham ud. Jeg ved ikke hvorfor. Eller hvordan han skulle have 10 hænder op i sin numsehul. Man ved aldrig, før man har prøvet.
Lille spørgsmål. Ja. Er Ruben nøgen, der I kaster ham op? Nej. Eller jeg mener jo heller ikke... Altså... Er der meget elastiske bukser? Ja, ja. De skulle passe knæene. Vi løfter ham op og kaster ham op og ned. Det er det, vi skal i scenen. Jeg løber ind og står her. Jeg har fat her. Ja. Så meget tæt på. Kaster ham op i luften og tænker, skal jeg gøre det? Skal jeg ikke gøre det? Skal jeg gøre det? Skal jeg gøre det? Jeg kigger på de andre og tænker... De ligner ikke, at de har tænkt sig at gøre det, for der er ikke nogen, der har gjort klar. De er klar til at gribe. Jeg står sådan her. Han lander på fire fingre fem gange. Kaster ham op. Witt! Kaster ham op. Witt! Men dit ansigt, du lignede ikke en, der ikke nød det. Jeg kan også godt lide. Det gjorde du ikke. Du gjorde også, du lagde hovedet tilbage. Ruben råbte en gang til! Men hvordan skulle de andre også gøre klar, Hattie? Det er sådan noget... De lige, jeg var de klar. De andre ikke gjort klar, de står med gummihandsker og talkom, vi er klar. Vi skal have den samtykkelov nu. Yeah. Det er rigtigt.